prøve at eksperimentere lidt med koldsylte, fordi jamen, jeg kan lave rigtig mange gode ting af agurker. I år har jeg haft mange drueagurker, og får stadigvæk rigtig mange drueagurker, synes jeg. Nemmere at dyrke end slangeagurker. Jeg har dem både udendørs og i drivhus. De store har jeg så taget og snittet her på langs. Og så har jeg sukker. Jeg skal godt have sukker på. Og så det salt, og det skal så stå og trække. Og fidusen er, at man ikke behøver at koge længe. Så nu hælder jeg så bare eddike på her. Og det er altså vigtigt lige at have smagsskeen med. Fordi det her, det skal så smage godt, surt, sødt. Og man kan så også gøre det, at man tilsætter nogle krydderier. Jeg har her noget dild, men man kunne også bruge pebermynte eller vild mere i en blomst. Det vil også være flot. Men jeg vil så bare her tilsætte noget dild. Og det her kan så bruges til, ja, til at spise i løbet af sommeren. Det er surt. Det er de mellemstore drueagurker, som jeg har skåret ud i sådan nogle skiver og lagt i et atomolbeskyttet glas. Jeg gør så det, når jeg råsylter, og jeg så kommer en lille smule salt på. Jeg skal lige sige, at jeg har haft dem i saltlag. Det, man kan også bare komme lidt salt på, når man laver det. Men så kommer man sukker og så sådan et glas her. Der vil jeg bruge 2 dl. Og det, der så er vigtigt, det er altså at lukke låget og ryste det godt og lade det stå og trække et par timer. Når du har gjort det, så kommer vi med eddikebrød. Og så er det faktisk noget, der kan gemmes. Der skal så måske lige efter 3 dage, skal eddiken koges op. Og man kan så gøre det, at man koger det med nogle løg, og der bruger jeg her min etageløg.